Jeg foretager her min søgning på webshop, og der har vi Scannet side foran ConceptIS. Og jeg går lige ind og indholdsanalyserer dem her, hvor jeg lige søger på, hvor mange forekomster har de her 17, kan vi se her. Hvor ligger de så? Jamen, vi har helt klart lige en title her, som ikke bliver talt med, men ellers så har vi en navigation. Og navigationen, den kan vi lige prøve at inspekte, det er bare en LI, ja, fint. Vi har den heroppe som en overskrift, der er den en header. Vi har en overskrift mere her, hvor den er H3, og ellers så er der lidt links på siden, og så tror jeg vist det var det. Men 17 forekomster, en navigation, menu, en header og en H3'er. Prøver vi lige at tage Thomas'. Vi prøver lige at tage forekomsterne. 16 forekomster, altså en mindre. Vi har den i en brødkrumme, vi har den lidt i sådan en sekundær tekst, vi har den inde på siden her. Lad os prøve at se, hvad overskriften her siger. Det er godt nok en header, den er lang, og ordet findes her i 2 gange. Det var lidt interessant. Og vi har den også her. Igen en header. Det tror jeg ikke er så smart, men fred være med det. Google vægter meget header, men der bør kun være en header på en side. Og ellers så står det jo med fed her. Det er jo underligt. Men okay. 17 forekomster slår altså 16. Vi har en lidt anden opbygning af siden herovre, hvor vi har navigation, H1 og H3. Hvor vi her har flere ord i en header, og vi har 2 header. Så det kan da godt være, at Google er ved at være lidt mere logisk, men det var lige min indholdstest.